Jeg vil gerne vise dig en slipseknude, som er forholdsvis let at binde, og som giver et godt resultat næsten hver gang. Skulle den ikke give et godt resultat, så får man jo bare lov til at prøve at binde den en gang til, og øvelse gør jo mester. Så der er ikke noget, der er så skidt, det ikke er godt for et eller andet. Jeg skal nok komme tættere på, når jeg lige begynder at binde slipset. Jeg vil bare lige starte med at vise, hvordan jeg anbringer det. Jeg vender det om. Jeg vender det med vrangen udad. Og den her knude bliver bundet med den brede ende, og derfor så skal den være længst. Og nu er det jo en smagssag, hvor man gerne vil have slipset ender henne. Jeg vil gerne have, at den bredeste del den er her og flugter med min skjortekant. Så det er det, jeg sigter efter. Men vi starter sådan her. Allerførst, så går vi med den brede ende ind under den smalle. Går op i hullet her. Sådan der. Og så mens jeg holder på den her smalle snip, lige holder den stramt til, så strammer jeg lige lidt, ikke for meget, så drejer jeg slipset lidt rundt, og du kan ikke styre knuden, og det bliver jo ikke pænt. Så går jeg her, skifter lige hånd, holder stadigvæk den her stramt, se her, den er stramt godt til op mod min nak. Så kan jeg nemlig, mens jeg lige holder knuden her, gå op i hullet her. Sådan der. Og så strammer jeg lige lidt til igen. Det her, det er basen for knuden. Og den skal være godt stram, for ellers så bliver din knude løs og kommer til at se forfærdelig ud. Sådan der. Holder stadigvæk stramt på den lille, lille smalle del her. Så går jeg om foran. Og nu kan du så se, der lavede vi faktisk lige slipseknuden, så nu kommer den rigtige del fremad. Og så går vi op i hullet her bagfra. Når jeg så har gjort det, så trykker jeg lige knuden og den nederste snip her ind til mit bryst, så jeg lige holder styr på den. For nu skal jeg have åbnet her, så jeg kan få spidsen ned der. Så griber jeg lige fat om den smalle snip og lige trækker lidt ud, så jeg kan arbejde med det. Holder det stadig ikke stramt. Sådan der. Og så kan du godt se, så nu snirker det lidt sammen her. Men så længe du holder den nederste del her stramt op mod nakken, så kan du arbejde med det. Så vi retter lige lidt til her. Sådan der. Strammer lige så stille og forsigtigt. Får den passet til efter hånden. Sådan der. Det begynder at ligne en fin knude. Dejligt. Jeg kan godt lide, at der er en sådan en pæn fordybning lige her midt i. Sådan der. Og så herop til, uden at kvæle sig selv. Lukker ned. Og så skal vi lige op over den øverste knap i skjorten der, sådan. Sådan der, vi ret lidt til. Ja. Så. Sådan der. Og så er slipset bundet. Så plejer jeg lige at gøre det med den her lille snip, at den flytter jeg lige ind mellem et par knapper. Så den er vejen. Og hvis man gerne vil undgå, at slipset det havner i suppen, så kan man bruge en slipsenål. Nogle gange har jeg også taget en pin og lige at sætte igennem på bagsiden her, og så lige herind i skjorten. Så er det kun den her del, der ligesom kan arbejde. Det var det. Held og lykke med det.